Jeg står her med Xperia S, Sonys første smartphone. Det er en smartphone, der på afstand skiller sig lidt ud i forhold til konkurrenterne, og årsagen er det her transparente stykke nederst på mobilen. Udover det designmæssige, så har stykket ikke rigtig nogen funktion. Godt nok er der indlejret nogle ikoner i det gennemsigtige stykke, men når du klikker på dem, så sker der ingenting. Årsagen er ganske simpelt den, at selve funktionsknapperne sidder i det sorte stykke lige oppe over. Det betyder, at der går et pænt stykke tid, fra du får Xperia S i hånden, til du har vendt dig til, at du ikke skal trykke der, hvor du tror, du skal trykke. Når du køber Xperia S, så skal du være opmærksom på, at batteriet på 1750 mAh er fastmonteret og ikke kan tages ud. Og derudover, så skal du være opmærksom på, at det her produkt bruger microSIM. Så har du den gamle type SIM-kort, så skal du forbi teleforretninger for det ombyttet, inden du kommer i gang med at bruge produktet. Xperia S har, som det er tilfældet på mange andre nyere Android-telefoner, også en aktiv låseskærm, der giver hurtig adgang til basale funktioner. Der er også en diode på fronten. Den viser f.eks. om du har sms'er liggende eller ubesvaret opkald. SMS-delen har i øvrigt swipe indbygget direkte på tastaturet som standard. Swipe er der, hvor du tegner ordene med dine fingre fra bogstav til bogstav. Det giver god mulighed for at lege med den her alternative sms-form, uden at du skal ind og aktivere et alternativt tastatur eller stå funktionen fra eller til. En af de spændende nyskabelser i det her produkt er NFC-chippen og funktionen Smart Tags. Smart Tag-brikkerne de ser sådan her ud, og der følger 2 styks med i salgspakken. Ideen er, at man kan programmere hver brik med op til 10 funktioner. Det betyder, at du kan have den her liggende ved siden af din seng, og når du går i seng om aftenen, kan du så røre brikken med din telefon, og efter den måske slår Bluetooth fra og netværk fra, synkronisering deaktiverer den, og så åbner den måske alarmapplikationen. Og når du så står op om morgenen, så kan du have en anden brik, der gør det modsatte og aktiverer de funktioner, du så har brug for fra morgenstunden. Jeg synes, at NFC-delen og Smart Tags er en rigtig smart måde at udnytte NFC-teknologien på i dagligdagen. Men jeg må også indrømme, at jeg ikke rigtig fik det brugt i testperioden, og jeg stiller lidt spørgsmålstegn ved, hvor stor en værdi det egentlig har for dig som slutbruger. Skærmen er på 4,3 tommer, og den har en opløsning på 480 x 800 pixels. Jeg synes, den er rigtig flot, og holdt op ved siden af Samsung Galaxy S2, der ellers har fået meget ros for sin skærm, der må vi sige, at Samsung blegner. Xperia S fra Sony har ganske simpelt, efter min vurdering, den allerflotteste skærm lige nu. Kameraet er på 12 megapixels, og det tager nogle rigtig flotte billeder, også når det ikke er bravende solskin. Og så kan man aktivere kameraet fra låst tilstand. Det sker ved at holde kameraknappen nede et øjeblik, hvorefter der lynhurtigt tages et billede. Dine billeder de kan også fra mobilen deles på sociale netværk eller sendes som MMS og e-mail. Xperia S klarer sig ganske udmærket på internettet, selv på store hjemmesider. Jeg oplever delen her som både smidig og ikke særlig tung, og det er positivt, for mange gange er det sådan på Android-telefoner, at netop netdelen, særligt på store hjemmesider, halter en hel del. Xperia S er en ret attraktiv smartphone, der gør det ganske godt et langt stykke hen ad vejen. Prisen den er også nogenlunde rigtig, lige under 4.000 kroner i øjeblikket. Batteritiden oplever jeg dog som horribelt dårlig. 8-10 timer på en opladning, det er ganske simpelt ikke godt nok, og her må vi håbe, at Sony får det rettet med en softwareopdatering på et tidspunkt. Som sagt, en ret velfungerende smartphone, som jeg dog synes personligt er ganske kedelig at bruge. Den får 5 ud af 6 mulige stjerner.